Økonomisk set, så er det jo en del af, kan man sige, det globale markedsspil, og det er en kæmpe, kæmpe spiller. Men er der så meget af den gamle visdom tilbage i, hvordan det nutidige kineser, det man siger, får lov til at leve, lige med at sige. Fordi der er med en ven, der var nede og rejste rundt og besøgte en masse af deres skoler. Han har udviklet en ny form for disksport, som de var ret interesserede i. Og det, altså, han udtrykker det ikke med de ord, men af de ting, han fortæller, og de videoer, han har lavet, altså det vidner om meget stærkere indoktrinering, end vi har herhjemme, for eksempel. Og ensrettende samfund, som er, ligesom er givet til den her funktionalisme, hvor mennesker, jamen altså, er operatører, ikke? Skal man sige, inden for et system, hvor systemerne, altså institutionerne, corporation, hvad man nu vil, er vigtigere, og deres overlevelse er vigtigere end noget enkelt menneske. Jamen, der er ingen tvivl om, at globalt set, så er alle kulturerne i opløsning, og der er mere eller mindre undertrykkelse i alle kulturer, ikke? For tiden, ikke? Det er der også i den kinesiske. Ikke? Men altså, hvis nu for eksempel tager vores egen kultur, ikke? Så selvom vi sådan ikke føler, at vi er kristne på den traditionelle måde, så er der mange af de gamle kristne værdier, som vi har overtaget, og som ligger dybt i os, som er noget helt fundamentalt, som vi bygger verden på. Det er sådan et eller andet individet, og det er noget med frihed og kærlighed, og næste kærlighed, og en hel masse ting, som er en væsentlig del af den vestlige verdens måde at se verden på. Ikke? Ja. Og tilsvarende har man i Kina jo også deres gamle kulturværdier, som godt nok altså i det nuværende er sådan et eller andet, det mere eller mindre sådan glemt eller undertrykt, ikke? Men det ligger alligevel dybt i kineserne og deres måde at forholde sig til verden på, ikke? Og det jeg tror der sker, som der sker i Europa netop i de her år, ikke? Som vi lige har snakket om, sådan en slags åndelig opvågning, ikke? Vi ser det i den arabiske verden også, ikke? Men det sker sgu også i den kinesiske verden, ikke? Godt ved, at det sker lidt langsommere på en anden måde, men jeg tror, at de næste 10-20 år, der vil der ske sådan en vis åndelig opvågning i alle kulturer. Jeg synes også, jeg ser det i Afrika. Og der vil så de der gamle kinesiske måder sådan komme til værdighed igen og begynde at spille en rolle, tror jeg. Ikke? Om ikke andet, så netop fordi, at og det er det, jeg jo har opdaget, det er, at der er noget fantastisk i den der gamle. Altså, de har virkelig opdaget et eller andet, som jeg synes er så fantastisk, som jeg tror, at vi alle sammen vil opdage på et eller andet tidspunkt. Og kineserne vil genopdage det, ikke? Altså genopdage, wow, vi har nogle gamle kulturværdier her, ikke? Som skal have lov at blomstre igen. Altså, det er ret overbevist. Det er et skide interessant spørgsmål, det der med, jamen altså, har vi bare sådan en cyklus, når nu har vi en åndelig opvågning, og så om 10-20 år, så går det i sig selv igen, ikke? Eller bliver det her noget, der sætter sig mere varigt? Mm-hmm. Og der er jeg enig med dig i, at kommunikere på den her direkte måde, som du og jeg gør her, og så bruge video til, at alle andre kan deltage, så den i det mindste lytte, ikke? Og måske også svare ind. Ikke? At det er et nyt værktøj, som er skide godt.